Kan de få noget mad, ikke? Og når jeg ser Ej, hvor det virker. Nej, hvor er det hyggeligt. Altså, Jeg kan godt lide, at de laver donationer til... Så skal I sige noget begge to, ikke? Nej, er det video? Ja. Hvad satan er det for noget? Nu skal jeg holde op, så han siger noget. Han er nu ved at gå til at brede. Rigtig mange penge. Det er jo ligesom Jens, som du også siger, ikke? Hvad går de lige? Han siger ikke noget. Han siger ikke noget. Vi sætter lige på det, vi forsker, hvad vi har gjort, det vi gør sådan og sådan. Prøv at vise det på en eller anden måde. Jeg husker dengang, vi grinte. Altså, når vi giver penge til andre... Det er derfor, der er den der lys, han er oppe på. Lyser den? Jo. Det er måske 25%, der kommer ned til. Og det er noget til dem, der er noget mad dernede, sådan en eller anden. Jamen, du ved ikke, om de penge, det er det rigtige sted. At der er jo Jeg siger, hvis man personligt tager ned og køber madvarer til dem, 30 kilometer, der bliver det så ser du, de får det. Du kan ikke se babyen for viseflasker Og gamle dansker og de ting. Det bliver lidt rystet, men altså, jeg har det taget. Jeg tror, at den næste ting, man har lavet meget mod det er det, når man giver penge til de afrikanske lande eller andet, så giver man penge, og så skal de der nej, det skal fandme ikke noget. Det skal være, at man skal selv levere varerne, ikke? Man skal selv levere, det er ikke. Du skulle lave vand og brænde.